alle sammen se kurven her. Jeg kommer lidt til side her. Du bliver nødt til at sætte dig ned, Stine, eller også gå derovre. Jeg kan slet ikke se fødselsbarnet, for det er kæmpe skærm, du har. Det er noget af et projekt, vi kaster os ud i her. Det er, vi skal nemlig opføre en opera. Og det er den, I kender. Det er klagesangen fra Rossinis opera, Udlængsel. Ja. Vi tager kun, der er tre akter i det her, men vi tager kun det ene akt. Og skal sandheden frem, så tager vi faktisk kun en enkelt sang på den her opera, for den er temmelig lang, og vi vil nøde træt jer alle sammen her. Så, vi kommer ind i anden akt, midt i anden akt, omkring midt i anden akt. Det er der, hvor hovedpersonen er kommet rigtig, rigtig langt hjemmefra. Og I skal forestille jer, at nu går tæppet op, og der er sådan meget dunkel belysning, og der er et lejrbål, og folk de er jo nået frem efter at have rejst længe, og der er sådan lidt mat stemning, og man har rejst hele dagen, og men pludselig så bryder helt koret jo ud i sang. Så nu går vi lige hovedet ind i stolen, og det er det i plastik. Sæt dig ned. Så meget er det her så heller ikke. Så vi starter med første vers. Dramatisk højdepunkt i operaen. Nu skal I bare høre. Kommer femte vers. Uden øl og langt fra hjemmet, langt fra hjemmet, uden øl. Uden øl og langt fra hjemmet, langt fra hjemmet. Det må vi nok. Hvad gør man ikke, hvor man kan sige?